Og nu skal det handle om en af Danmarks største musikalske kunstnere, og jeg er ret sikker på, at de fleste af jer kender denne her. Med mere end 2 millioner solgte plader er Sebastian en af landets største musikalske succeser. Igennem 40 år har han udgivet masser af musik, lavet utallige koncerter og opsat nogle af landets mest populære musicals. Men livet har også budt på svære kampe, som blandt andet da Sebastian i slutningen af 80'erne var ved at miste stemmen. Alt det og meget mere kan man læse i denne nye bog, Sebastian, når lyset bryder frem. Og nu kan jeg sige velkommen til hovedpersonen Sebastian, velkommen til, og til forfatter af bogen Torben Bille, velkommen til os. Sebastian, du har jo lavet musik hele dit liv, og her fik vi bare lige en enkelt af dem der, vi alle sammen stadigvæk kan nynne med på. Ja. I december, der fylder du 60. Hvordan har du planer om at fejre det? Jeg har jo tænkt mig, at jeg vil samle mit gamle orkester, eller rettere sagt, jeg har haft flere orkester, så jeg vil godt samle et drømmehold, har jeg kaldt det, fra de her orkester. Så jeg samler nogle af de gamle musikere, og så spiller vi 4-5 koncerter, blandt andet i Falconer i København. Så det glæder jeg mig meget til. Så er du oppe at stå på scenen med nogle af de gamle drenge? Ja. Og det er jo musikken i højsædet, og klangene, og rytmerne, og melodierne, og det hele. Suset. Det lyder som en god måde at fejre 60 års fødselsdag på. Ja. Inden vi taler videre og taler om noget af det, der står i bogen, så lad os lige se, at vi har nemlig samlet sådan en buket af nogle af de sådan mest velkendte af dine sange. Det kommer her. Lyset bryder frem i 70'ernes Danmark, da Sebastian udgiver albumet Den Store Flugt og for alvor revolutionerer den danske musikverden. Han tænkte på noget frækt og flippede rigtig ud. Juhu! Efter det går det stærkt. Han skriver sangene til ungdomsfilmene Måske kunne vi og Du ikke alene. Og op gennem 70'erne og 80'erne hitter sange som Her er så stille nu. Og den her sang, na, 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 na. Ja, den har Sebastian også skrevet. For at få legende, i alt hundredvis af kendte klassikere, og i de seneste 20 år har Sebastian også erobret teaterverdenen. Ja, et dejligt tilbageblik her, synes jeg. Ja. Sebastian, vi kender dig jo som når du står på scenen der, men du har altid sådan formået at holde dit privatliv lidt for dig selv. Hvad synes du så egentlig om, at der bliver skrevet en bog om dig? For der kommer der jo en hel del ud. Ja, men altså, det er jo i udgangspunktet sådan, at jeg altid har syntes, at det var musikken, det handlede om. Helt primært. Og selvfølgelig tager jeg en gang imellem også og går med på mediernes og så videre. Ikke? Men ja, med fokus skal ikke på den måde være på mig, har jeg altid syntes. Det skal være på det, jeg har lavet. Og når så kommer en bog, så kommer der selvfølgelig lidt afsløringer og så videre. Og det må jeg jo så tage med, når der nu er nogen, der gider skrive en bog om mig. Ja, og ham, der gider skrive en bog, han hedder Torben Bille. Torben, hvorfor ville du gerne skrive en bog om Sebastian? Det er fordi, jeg skrev en bog om Knud i 85. Og så lang tid er jo en evighed i showbiz. Det er langt til siden. Så langt til siden. Han havde pænere år dengang. Og nu siger du Knud, så skal jeg lige sige, at det er jo Sebastian, der hedder Knud. Det er det, han gør. Ja. Og det, jeg blev skrevet på om, var et menneske, som konstant er på udkig efter nye udfordringer. Nu fik vi sådan et tilbageblik. Er der noget, han ikke gør, så er det faktisk at kigge tilbage. Mm. Han kigger altid frem, og det synes jeg er meget spændende ved ham som kunstner. Og så er det spændende at få lov til at pirke lidt til privatlivet også, fordi det er han ikke meget for at blotte. Nej, men der bliver blottet lidt af det her, som du også sagde. Det bliver der når man skriver en hel bog. Og der har været rigtig meget succes i dit liv, men der har også været nogle svære perioder, blandt andet, som jeg lige var inde på i 80'erne, hvor der
du fik problemer med din stemme. Hvad var det, der skete dengang? Jeg fik jo sådan set en hel del problemer, og har det også lidt indimellem. Men nu har jeg jo så lært at kontrollere det. Men det, der sker, det er jo sådan en blanding af noget psykisk pres. Det skete sådan omkring indspilningen af Skatteøpladen og lidt efter der. I nogle år frem, hvor jeg simpelthen nogle gange havde svært ved simpelthen at sige noget. Og jeg vidste ikke, hvad der var i vejen, og derfor så blev det egentlig værre og værre, fordi jeg jo prøvede så ting, som måske ikke var så godt for stemmen, og efterhånden så har jeg jo lært, også via folk, der er gode til den slags, at det også er noget med vejrtrækning og alle sådan nogle ting. Ikke? Ja, det må være frustrerende som sanger, og lige pludselig ikke at kunne sige noget. Ja, men selvfølgelig, det er jo ligesom en golfspiller, der mister en arm, ikke? Altså, eller hvad det nu er, ikke? Så det har selvfølgelig været ret frustrerende, men også lidt en kamp at komme tilbage til, men altså samtidig så har jeg jo hele tiden kæmpet for ligesom at komme tilbage til at det i hvert fald blev rimeligt at høre på. Ja, for du skal ud og optræde, så vi håber det er blevet rimeligt at høre på. Torben Wille, hvad er det for et menneske du har mødt nu, at du har lært igen mange år selvfølgelig lært Sebastian rigtig, rigtig godt at kende? Det er jo først og fremmest et meget stolt menneske, men også et meget ærekær menneske, og samtidig et ekstremt blufærdigt menneske, som så helt paradoxalt har valgt showbiz som sin branche. Og det synes jeg er pigerne at skrive bog om. Et menneske, som er så modsatrettet. Men det, der er så interessant ved ham, det er jo, at han er nok forfængelig, men han er aldrig forfængelig på andres vegne. Han er altid forfængelig på musikkens vegne. Og det er jo smukt, synes jeg. Det er dejligt, du er så forfængelig på musikkens vegne. Det gør i hvert fald, at vi alle sammen kan huske rigtig mange af dine sange. Også dem, der har rigtig mange år på banen, som er fra 70'erne og 80'erne. Dem har vi ude på redaktionen gået sunget hele dagen. Ja. Hvad betyder det for dig, at de lever i bedste velgående, de her sange? Som... Jo, det er jo derfor, jeg laver det. Altså, jeg laver det for, at folk skal bruge det. Og det er jo også derfor, det gik over til at blive musicals og musikteaterforestillinger og sådan noget. Altså, det synes jeg jo er en af de største kadoer til det, jeg laver. Det er jo at se folk synge sangene, se dem bruge det sammen i en eller anden social sammenhæng og så videre. Så det har jeg da rigtig godt med. Altså det der med, at hvordan kan jeg da overlade de her sange til andre sanger og sådan noget. Det har jeg altid haft det rigtig fint med. Det var jo på en eller anden måde også meningen med det hele. Vi er rigtig glade for, at det var meningen, og du har skrevet så mange gode sanger. Du bliver ved. Tak. Rigtig mange tak, fordi I kom begge to, og Sebastian, jeg vil lige ønske held og lykke med den nye musical, Jernbjørn, som du arbejder på lige nu, og som har premiere inden for kort tid, og tillykke med de 60 en gang i december. Ja, tak.